Jeg har brug for jeres hjælp. Jeg kan connecte FIFA om 2 dage først den 27. Sådan er det. Nogle kan før, andre kan ikke. Sådan er livet. Men vi skal have tiden til at gå de sidste 2 dage her. Og hjælp mig med at lave mit tema. I dag beslutter vi os for, hvilket tema vi laver. Og der er 3 muligheder. Real Madrid, Milan eller Brasilien. Goddags. Velkommen til. Nu skal vi se, hvilket tema vi skal have. Og ja, det her er sådan, det kommer til at se ud. Jeg kommer ikke til at have kæmpe på. Hvis vi rammer 10.000 subscribers på et tidspunkt på gamekanalen, ja, så kan det godt være at tage kæmpe på. Men der kommer altså ikke kæmpe på forløbig, fordi det er simpelthen ikke humør til. Det er altså, det er lort. Det er lort. Ikke? Så, men ja, hjælp mig med at lave mit tema, gutters. Okay? Det vil være rart, ikke? Og jeg sad lige og kiggede på Milan-temaet, ikke? Og Milan-temaet er faktisk ret lækker, hvis du starter med Milan-temaet, ikke? Hvis du starter med Milan-temaet, så er det faktisk ret lækker, du ved, Mathieu Hernandez, han er jo rigtig monster, også hvis du kører bare formationen, så er han jo rigtig lækker, du ved, det smager jo af noget, ikke, synes jeg, ikke? Og så er der ham her, Kalulu, nu tager jeg lige den bedste, startformation, okay, vi gør den lidt mindre. Vi gør den bedste mere startformation, ikke? Og så er der Tomori, ikke? Tomori-heden, og så herover så er Dest, han er den hurtigste højre bak, de har nu. Dest-heden her, så det er sådan set ret lækkert, ikke? Så er der heroppe i toppen, så er der Liao. Udmærket kort her, faktisk. Fin nok shooting, det er ikke toppen, men altså, det er bare, hvad det er, ikke? Og så er der ham her, Benasha, eller han hedder. Udmærket kort her, 77 PS, glimrende, sparer ikke så godt, men så det er okay her. Og så er der Tonali, som har fået en stor upgrade, det er faktisk også et rigtig godt kort her, ikke? Sparer ikke så godt, men ja, det er så, hvad det er, ikke? Og så er det ham her, Messias, eller hvad han hedder, Messias, eller hvad han hedder, ikke? 84 PS, det er okay, det er fint nok, ikke? Du kan også tage en, du kan også tage en, hvad hedder han, Rebic ind. Jeg kan også sige, at han spiller venstrekant og angriber. Ikke? Så måske bedre at tage ham op på angriber, så ham her. Og så er spørgsmålet lidt, hvem man skal støde med på game, hvis man spiller den her. Som jeg tænker, man skal, ikke? Ikke så er der, altså, så er der Zlatan, der ved, det, han er lidt langsom, ikke? Giroud er lidt langsom, ikke? Så der er ham der, Ibrahim Diaz, kan ikke rigtig sparke. Så er der ham der, jeg egentlig havde, han der, Ketelala, eller hvad han hedder, Salamalimalama her, ikke? Det er ikke rigtig nogen game-agtig stødning, vil jeg sige, vel? Det har de ikke, vel? Og så er der nogle mindre gode spillere hernede, vel? Så altså sådan her ser Milan holdet lige nu ud, ikke? Jeg vil nok sige, måske Rebic hernede-agtigt, ikke? Og så er der ham her, Papang, som jeg søgte på. Han er den eneste, jeg lige kunne finde, ham her, Papang, som har spillet i Milan i 2 år, Papang. Så han vil være en mulighed at få ind og hygge med en ny en, som vi ikke har hygge med før. Det vil være en mulighed at få ham ind, ikke? Så det vil være udmærket. Det main problem er stadig, at der ikke rigtig nogen højre kant. Man kan også godt spille uden højre kant, hvis man kører bare formationen. Så jeg siger, det eneste negative, jeg kan se på det hold her, det er, at jeg ikke har Carlos. Carlos har jeg ikke. Så det er rigtig, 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 det er pisseærgerligt med Carlos. Pisseærgerligt. Men altså sådan en starterhold her, Papang kommer ikke, det kommer ikke til at blive så dyrt. Så det synes jeg faktisk er et fedt starterhold, ikke? Forsvar her, Tomori og Kalulu, det er jo rigtig lækkert. Sørg der ikke at kæmpe på, men det kommer altså ikke på igen. Sorry, sådan er det bare. Det går nok jo ikke. Og så Teo-heden hernede er jo rigtig varm på det venstre bak. Leao er jo også fin. Tonali og ham der, Benasha, hvad han hedder, er varm. Tomori er jo sygt varm, ikke? Altså, han er bedre end den Icon, der kommer ind nærmest, ikke? Det er han på grund af pacen, ikke? Målmanden er rigtig god. Du kan putte Donnarumma ind. Målmanden er fin. Det er støde hernede. Sådan et super, super billigt hold. Prøv at se, hvad det koster lige nu. Det hold her, ikke? 300.000 lige nu, det stiger så, ikke? Og så uden Papang her, ikke? Altså, så det er et hold, du får, ja, ikke engang dag 1, altså det første sekund, du ved, ikke?
Så der er så meget opgraderet på det hold. For eksempel Real Madrid, der kører du Vinicius og så videre. Jamen, der er ikke lige så meget opgraderet, vil jeg sige, vel? Og noget af det sjoveste, jeg har nogensinde har prøvet, det er spillet. Vi kan også bare tage lige af herovre, så kommer man på 0 kemi, men det er bare, hvad det er. Noget af det sjoveste, jeg har prøvet, jeg spillede med Rivaldo Prime. For noget tid siden, så spillede jeg, du starter så ikke med Prime her, men altså, den her, jeg lover dig for, ikke? Rivaldo Prime herover, han har 2 weak foot, men det synes jeg ligegyldigt, det er, han er så sjov herover. Og det er også noget, jeg er lidt tiltrukket af at gøre igen. Han er så godt ikke så hurtig, hvis jeg kører den her, ikke? Man kan også køre 87, men jeg vil sige, så kører man den her Rivaldo herover på venstre kanten. Ikke? Og så han trækker ind i banen her. Jeg lover dig for, at det er sygt. Det kan godt være, at det virker uintelligent, men han trækker ind i banen, ikke? Og så sparker han til venstre benen. Så fucking psykopatisk. Plus, hvis du laver indlægget herover til Rivaldo, så er han forholdsvis høj, så kan han også godt hætte den ind. Det her, det er så pissehamrende fedt at støde med Rivaldo derovre. Det lover dig for, at det er så sindssygt fedt. Det er det, ikke? Og så kører du den bare stille og roligt, du ved, ikke? Så kører du den med, og når du opgraderer den, ikke? Så kører du lige en relat, der hvad, ikke? Og så ændrer formationen over til bakformationen, ikke? Så kører du relat gollet her, ikke? Så kører du bare gollet, ikke? Han kan faktisk ikke spille cam gollet. Prøv at se her. CM og striker og centerback. Han kan faktisk ikke spille cam gollet. Der er han faktisk på 0 kemi, det er jo en hjernebødning jo, og man kan ikke ændre det her, prøv at se, man kan ikke ændre det, så han kan faktisk ikke spille cam, det er også en stor hjernebødning med de der positionsmodifier, så han kan faktisk ikke, han kommer faktisk på 0 kemi på den her på cam, er det ikke vanvittigt? Nå, men det må man så finde ud af, ikke? Men hvis man så ændrer den til bakformationen, hvor er bakformationen henne? Den er ikke der. Så start med Rivaldo derude. Køb Rivaldo. Bare lige lort og fuck Rivaldo. Det er så hygge. Det er Rivaldo. Det er lort og fuck. Det er. Han er så hygge. Plus, for der er ikke nogen, der bruger ham. Det er så hygge. Okay. Så har du Gullit herovre, ikke? Så har du Gullit. Han kan så åbenbart ikke være på cam. Det er helt vanvittigt, ikke? Men så siger du farvel Rivaldo, ikke? Og så kører du selvfølgelig R9 ind. Så du kan se, at du startede med holdet stille og roligt, hvis du går lige tilbage i videoen, så kunne du starte med holdet stille og roligt, hygge, lokale mormorstilen. De her er jo altså rigtig, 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 rigtig billige nogen, alle sammen til måske en Tomodi, ikke? Så støtter du så et par penge op foran, hvis du ikke vil have ham, så kan du også godt tage Van Basten, ikke? Du kan da godt tage og hygge med Van Basten, det er da også okay, men så er det så bare bedre at have Gullit op på toppen. Du kan selvfølgelig også bare køre Gullit her, altså det er jo også fint nok, han er jo for eksempel hurtigere end Cristiano jo, ikke? Så har du Ronaldinho ind her, så Gullit vil være hurtig, vi kalder ham Gullit, fordi Eskildsen han er nøgen, ikke? Vi kalder ham Gullit, så du kan godt have R9 og Gullit heroppe, han er kun 5 pace dårligere end R9, så du kan godt have Gullit heroppe, ikke? Gullit heroppe. Det kan du godt. Han er bedre end Socrates, og han er hurtigere end. Han er også bedre end hvis du tager Ronaldo ind her, sammenlignet med direkte med Ronaldo. Prøv at se her, ikke? Mere pace. Sparker så 2 dårligt, det kan du ikke mærke. Har 10 bedre passing. 2 bedre dribling. Ja, og har defensivt, der han er. Ja, giger meget bedre. 12 bedre fysik. Så du kan se, altså Gullit her er jo altså meget er bedre end Ronaldo. Han har 5 weak foot også. Så når jeg skulle køre relativt, så ville jeg have Ronaldo på toppen, så Gullit er allerede bedre end Ronaldo der, ikke? Og så er det jo også lidt mere gangster at have Gullit end have Ronaldo, ikke? Gullit, så jeg staver det, ikke? Og så senere så får du så den der, ikke? Så kan man så få den der op også, og den er ikke for langsom den der, det er den ikke. Det synes jeg ikke, og man kan bare spille med en anden, man kan bare spille en anden formation, hvis det skal være. Ikke? Du kan bare, hvis den er for langsom, den der, ikke? Så kan du bare gå over i hvad hedder det, så skal jeg lige se, om jeg kan finde den, ikke? Den formation der, jeg kan aldrig finde den, jeg tror det er den der, ja.
så kan du bare gå over i den her formation nu, ikke? Hvor Gullit så åbenbart ikke kan støde i den her position af en eller anden mærkelig grund. Ja, det må man så leve med, ikke? Det må man altså leve med. Så kan han bare støde her, og så er Ronaldinho jo fin her, ikke? Ronaldinho er fin. Og så spiller man, finder man ud af, hvad man skal herover. Men måske skal man have en prime Kaká. Men nu tager vi bare lige baby Kaká. Så Kaká, den er også fin nok, den her Kaká. Den er 88 pace. Det er okay. Selvfølgelig er det ikke Vinicius eller noget andet her. Men det er noget, du kan leve med det her. Ronaldinho er jo stadig rigtig varm, ikke? Kaká er jo også... er jo også fint nok, vil jeg sige, ikke? Og så går du hernede, så har du Vieira, som har spillet et par kampe i Milan, og det tæller jo, når vi laver tema, ikke? Skal jeg lige finde ham her, ikke? Patrick Vieira, eller hvad fuck han hedder, ikke? Prøv at se ham her, ikke? Vi lige tager en lille zoomerged, ikke? Prøv at se den her, ikke? Hernede, prøv at se her. To kampe i Milan her. Hvad er så godt, hvor der er to kampe i Milan hernede. To kampe i Milan. Så den tæller, ikke? Han er også i Juve-temaet her. Juve, ikke? Inter, og så City, Arsenal, ikke? Så den er der. Den fucking er der. Der er ikke så meget at sige. Den er der bare, ikke? Ja, og så kan du køre en. I stedet for Cedar, så kan du bare køre Ishien-missen hernede. Og hvis vi tager Prime, så... altså, det er fint at tage bare til, okay, vi tager i Prime. I Shen hernede, ja, så er det jo også gangster nok, ikke? Når vi bare kører bind, når vi køber bare dem, vi har råd til at starte med. Men prøv at se her lige nu, prøv at se prisen nu her, 33 mil på det her hold her. Ja, altså, så Milan tema er det Milan tema er det dyreste tema, fordi det er de her to her, ikke? De her to her, de her tre, ikke? De her fire her, de er så dyre, ikke? Og så kører man videre, ikke? Milan tema er det dyreste tema, der er så vanvittigt dyrt, ikke? Så kører lige din en der, ikke? Og så i stedet for Tomoro, så kører du Desai en, der var, ikke? Bob, ikke? Og så har du Sambrot-tagen her. Ikke? Så hjælp mig med at vælge tema, ikke? Brasilien, vi kører dem lige igennem. Brasilien, Real eller Milan, ikke? Det er jo sådan at sige Milan-tema, og så hvis man ikke gider have, så kan man tage Donna-svinet ind, ikke? Som også er Milan-mis, ikke? Det vil jeg sådan set sige, det er jo ikke dårligt det her, vel? Så har du R9, bedste angriber, Gullit, den bedste game, vi er nok have lov til at sige. Han kan også spille angriber, Gullit, ikke? Den bedste defensive midtbanespiller, og så en af de sjoveste spillere i Ronaldinho, den mest prestigefyldte forspiller, Maldini, og så videre, så videre, ikke? Og du kan have alle mulige, der har været alle mulige på bænken herude. Skal vi se, hvem de har, alle mulige. Rivaldo er så sjov i starten, det er virkelig, virkelig, er han virkelig, virkelig sjov, ikke? Så er der Seedorf mormor, som også altid er nøgen, ikke? Så kan vi tage forskellige her. Gattuso, ikke? Og så er der en Beckham, som også spiller lidt i Milan, som man måske godt kan sige Beckham to glory. Jeg vil stadig sige, at når vi kører højrekanten her, og sætter Beckham op over på højrekanten, vil stadig være lidt for langsomt. Men det kunne man jo godt. Altså lad os sige, du kører 4-3-3, og så bare ind med Becks, ikke? Og så bare ind med Beckham på højrekanten, og så siger du bare, jamen du trækker bare ind i banen, og du laver bare det samme ligesom Rivaldo. Ja, det kan du da godt, ikke? De har så mange, ikke? Nu sad jeg lavet den lige før, ikke? De har så mange, så er der Shevchenko, som ikke er så giga, vel? Så er der Basten, nu tager vi bare lige alle de hygge-icons, som der nu engang er, ikke? Så er der en Rijkaard, som også er en stor mis, som både kan spille forsvar og CDM. Ikke, min første icon nogensinde, det var Rijkaard Baby, der baby, ikke? Så du kan se, der er mange muligheder for at drikke kaffe, ikke? Der er også Crespo og så videre. Den Prime er fin nok, men de to andre er lidt dårlige, ikke? Så er der Crespo her. Vi har også spillet lidt, han er også baby. Så er der for eksempel en Baggio, som er et sjovt kort Baggio. Den her Baggio er et glimrende sjovt kort, som du godt kan... Den kan du godt drikke kaffe med, for eksempel, hvis lad os sige, du ikke gider at køre en Kaká herover, så kører du bare en Baggio, for eksempel. Den er også rigtig sjov. 88 pace, glimrende dribling og så videre, sparker fint. Han sparer sig godt nok virkelig blødt. Men det er også en Baggio, det er også en du kan køre. Og hvis du så er romantiker, så har du også Pirlos mormor, som kan drikke kaffe, du ved, ikke? Lad os sige, at du er romantiker, ikke? Og så støder du bare Pirlo ind her. Han er rigtig sjov, Pirlo. Han er ikke særlig god, Pirlo. En eller anden grund, så han sparker i giga. Men du ved, der er mulighed for at være romantiker med Pirlo. Også du ved, hvis du hygger i starten, så kører du bare en Gattuso ind. Jeg vil gerne teste en Gattuso, ligesom jeg gerne vil teste en Roy Keane. Der er rig mulighed for at støde, ikke? Du kan tage en Seedorf ind.
og så videre, alt efter hvad du kører, ikke? Der er rigtig mulighed for at støde Chest Van Basten, hvad kan han, og så videre, og så videre. Det, der er altså virkelig mange muligheder for, for at drikke kaffe, ikke? Og du har Ronaldo, du har Dinho, du har Gullit, og du har Vieira, som jeg aldrig spiller med. At have Gullit Vieira er måske sjovere end at have Zidane, Markelele for eksempel, ikke? Det synes jeg er et syg Milan-team at putte. Man ved aldrig, når Zlatan-kortet kommer, du ved, Winter Refresh, når Zlatan-kortet kommer, og så videre, så videre, ikke? Altså de er måske det bedste team af de her. De er det jo nok, ikke? De er det jo nok, vil jeg sige, ikke? Så ja, fordi hvis du kører Real-teamet, eller lad os lige sige, at du kører Brasilien, vi kan godt lige hurtigt tage Brasilien, ikke? Går vi lige over bakformationen herovre, hvor er den henne? Altså, jeg kan ikke huske, hvad formationen hedder, og jeg kører den altid, ikke? Så det er sådan, at det er heller ikke den der. Nej, det er det ikke. Det er 4-2 sådan der. Det er heller ikke den. Det er stadig med 4-2, er det ikke det? 4-3-2? Nej, det er det ikke. Hvad for en er det? 4-4-4. 4-3-2-1. 4-1-3-2. Ja, og så er det den anden. 4-3-2-1. Nej. Den der. Godt. 4-3-1-2. Okay. Fordi hvis du kører Brasilien er måske endnu bedre. Ikke? Du kan se, det her det er måske det bedste angreb i spillet. Det er nok også bedre end for eksempel, du kan se, den her. Ikke? Cristiano Ronaldo. Det er Real Madrid angrebet, det her. De her to her. Og der skal du først ind til Team of the Year. Så Pelé er også sindssygt. Plus Neymar er blevet Player of the Month. Neymar. Og den kommer i FIFA. Ikke? Så starter du altså. Du starter altså Brasilien-tema med en Neymar Player of the Month, som kommer. Den kommer ikke endnu. Den kommer, når spillet kommer ud. Så kan du ligesom, hvis vi lige fjerner nogle af de her misser hernede. Hvis vi fjerner de her Milan, de her, hvad hedder, Milan misser. Så hvis du køber Brasilien-temaet. Jeg får ikke lige fjerne den. Så kan du starte. Så kan du simpelthen starte med en Neymar Player of the Month her, hvor du får hygge med den, ikke? Og så får du altså Ronaldo og Pelé, og Pelé, han er også rigtig sjov, ikke? Og så har du jo stadig Ronaldinho, ikke? Du har jo stadig din Dinho, du har stadig din Socrates, ikke? Det har du stadig, og du har din Carlos, hvilket er vanvittigt psykopatisk lækkert at have Carlos. Du kan starte, jeg tror, at vi starter, hvis vi kører den, så kører vi nok også en Casemiro lige for at smage, ikke? Og så har du altså her, vi tjekkede det in-game. Prøv at se ham her. Carlos Alberto her. Den kan altså spille CB den her nu. Den kan spille CB. Så der har du altså 90 pace nede i forsvaret, mine damer og herrer. 90 pace nede i forsvaret. 90 pace. 90. Det er jo nok den bedste forsvarsspiller. Det er nok den bedste forsvarsspiller dag 1, det her. Prøv at se her. 90 pace nede i forsvaret. 90, mine damer og herrer. 90. Og den er fuld kemi, den her. Det er benegalt, ikke? Og så har du Lucio her. Som også støder, ikke? Det er også et nyt kort. Så har du... du kan også godt tage Militao, så videre, så videre. Det kan du også godt tage. Men altså, du har måske... Ja, du har R9. R9 er virkelig sjov. Pelé er vanvittigt sjov. Simpelthen ikke 5 refold, er Pelé vanvittigt sjov. Socrates, en af mine yndlings nogensinde. Ronaldinho er virkelig sjov. Neymar 5 refold, Player of the Month. Du har Carlos, den sjoveste, måske en sjoveste kort i spillet. Du har 90 pace nede i forsvaret. Du har Lucio, ny hero, ikke? Du har, hvis du gider have Lucio, så kan du have Militao, som har endnu mere pace her. Ikke? Bob, du har muligheder, ikke? Og så kan du bare tage... Alt efter hvem du kan lide en par mål af det sådan, eller sådan, ikke? Så det er måske det fedeste tema, Brasilien. Det er måske det fedeste. Og prøv at forestille dig, du sidder med i december, så sidder du med en Prime Pelé. Og den er kun kæmme, den der, okay. Åh nej, det, fordi, det ved vi ikke endnu, den skal nok blive lavet om. Åh, det kan spille venstrekant babyen her, prøv at se her, LV. Shit, man. Ikke, så sidder du altså med en Prime Pelé og en Prime R9. På et tidspunkt, det smager også meget godt, gør det ikke det, ikke? Og hvis du så spiller 4-3-3 midten til at starte med, ikke? Lad os sige, du spiller 4-3-3 til at starte, hvor du bare, ja, hvor du chiller lidt, ikke? Hvor du kører lidt chillerstilen, ikke? Så har du startet med Anthony herovre, så får vi lidt United ind, ikke?
Anthony kan skrive her. Så får du lige United hen. Anthony, det er da fint nok, ikke? Hvis vi fjerner Aikens her. Lad os sige, Brasilien starter hold, ikke? Så er der måske en Richarlison herover, som er rimelig hygge, ikke? Og så har du sådan opgraderet, nu går vi lidt amok her, ikke? En Vinicius, det er jo også glimrende sjovt, ikke? Skal vi så gå ind her på så her, så har vi Nation, ikke? Og så går vi ind Brasilien. Hvis vi så lige går forbi Icons'ene. Icons'ene, hvem har vi så ellers, man kan lege med derinde? Man har Rafinha. Det er da også rimelig sjovt. Er det ikke det, Rafinha? Eller er det også meget sjovt at lege med, hvis det er det? Lad os gå lidt længere tilbage. Okay, der er ikke så mange... Så er bare en giga sjov, det er der faktisk ikke, men altså, så har du Neymar heroppe, ikke? Neymar. Ja, så har du har nok bare Neymar der. Har man ikke det? Jo, det har man nok. Hvis jeg vil sige, så starter man bare med, i stedet for R9, så har du bare Sokrates her, og så er der ingen problemer, hvis du har Sokrates her. Så starter du her med Neymar, Player of the Month på toppen, ikke? Neymar Player of the Month på toppen, og så har du Sokraguden herinde, og så tager du bare et eller andet whatever randomhed ind i et eller andet her. Måske bare Fred ind, hvis du bare er United miss, så har du bare Fred ind her, ikke? Og så har du masser af muligheder på positionen på så her, ikke? Nation, Brasilien, ikke? Og skal vi sige position, venstre bakken, ikke? Kan du starte med... Ja, der er ikke så meget gigant i her, så kan du bare starte med ham der. Renan Lodi, halløj her, og så skal vi sige position, højrebakken, Nation, den er så gået væk fra højrebakken. Så kan du tage... Ja, du har sgu ikke så mange så gode herovre, vel? Så kan du tage en anden baby. Der er sgu ikke så mange gode, vel? På højrebakken, prøv at se, en anden junior her, Emerson... Bruno Pérez, så kan du bare tage Dodo her, Dodo, ind med Dodo, hvis du kører ostehold, ikke? Og så har du nede i forsvaret, baby. Altså, jeg synes Brasilien går der stærk, altså, den er rigtig gangster, ikke? Rigtig gangster. Så har du en Militao, fordi du kører babystilen, ikke? Og så tager du bare en Bremer herinde, Bremer der. Så har du et meget fint starterhold. Skal vi se, om de har ud over Fred. Casemiro ham skal vi selvfølgelig have. Nation, Brasilien, skal se, hvad Jes har. Og så position, CM. Skal se, hvad har det som CM? Der er der Coutinho, Alan, Paqueta. Ja, der er ikke så mange gangster, vel? Spørgsmålet om... Ja, Oscar, han er måske lidt for baby, ikke? Men så er det bare Fred. Så har du bare, lad os sige, du har Fred her. Så har du tre United-spillere i det her, og det her hold er billigt. Det er en mil. Forholdsvis billigt, når man lige er hyggeåbnet til at starte med, ikke? Så har du et full pace herover, Fem weak foot her. Og så vil det så Player of the Month, Neymar. Og så kører du en meget stille og roligt på sin temaet. Vinicius er sjov. Så glæder jeg mig til at prøve Anthony. Så godt til det kender vi. Og så opgraderer du stille og roligt til storhed, som vi så lige før. Ikke? Og så er der selvfølgelig realtemaet, som I kender. Ikke? Realtemaet, som I kender. Ikke? Når vi bare starter det. Stille og roligt. Så er der Courtois. Ikke? Bare tage med de her ind, før vi tager Carlos. Ikke? Så er der så har Kimi herovre, selvom det er bitte baby, ikke? Så har vi Rudiger her, bop, ikke? Og så er der Benzema, ikke? Som også er fint, ikke? Og så tager vi Rodrigo, som egentlig også hygger okay derovre, ikke? Og så har vi Valverdes mormor, ikke? Og ja, hvad har vi så herover? Er det så bare... Jeg tror, vi tager ham der Tuchimini. Han er så rimelig varm ud. Han ser rimelig stor ud, ikke? Og så spørgsmålet, hvem der egentlig spiller den her Cam her. Jeg ved sådan set ikke, hvem der egentlig spiller den. Men ja... Det kan vel bare være en lille sedan, ikke? Lige starter vi lige med den, ikke? Bup! Altså, det er jo også... Altså, jeg ved ikke, hvilket team I synes er fedt. Jeg synes, at Milan er rigtig fedt. Jeg synes, at Real er rigtig fedt. Og jeg synes, at Brasilien er rigtig fedt.
Det ender nok med Real Madrid. Men ja, jeg ved det sgu ikke. Men hjælp mig med at vælge temaet, gutters. Spørgsmålet er, R9 er jo selvskrevet, jo. R9 er jo selvskrevet, ikke? Så nu får I muligheden her. R9 er selvskrevet. Så hvem vil I helst se? Er det Zidane, Pelé eller Højlet? Det er jo ligesom det, som temaet bygger på. Er det R9? Nej, er det Zidane, Pelé eller Højlet? Hvad vil I helst se? Fordi at det hele er jo alt sammen er connected heroppe med R9. Han er ligesom standard. Hvad vil I helst se, Gunnars? Vil I helst se Pelé på skovtur? Vil I helst se Zidane udstøde? Eller vil I helst se Højlet? Skriv temaet Real, Brasilien eller Milan. Det er kun de tre, vi kan vælge mellem. Barca kommer ikke til at vælge mellem. Barca temaet er fedt, men ikke fedt nok. Når vi kommer længere ned, så er det ikke fedt nok lige forsvaret og så videre. Der er det ikke stort nok. Jeg er tilfreds med alle temaer. Jeg er tilfreds med Brasilien. Jeg er tilfreds med Real. Jeg er tilfreds med Milan. Milan kunne også være en stor stødning med Milan. Så ja, skriv hvad I helst vil se. Real, Milan eller Brasilien. Okay? Skriv det, Bebe. Real, Milan eller Brasilien. Skriv ned i kommentarerne, så er der 2 dage tilbage, og så kommer vi selvfølgelig på med noget FIFA-hed, ikke? Er det Brasilien? Er det Real? Er det Milan? Skriv Real, Milan og Brasilien ned i kommentarerne, og så plutter vi også for temaet i dag. Vi ses, gutters. Hej.